Hej. Vi fik stillet til opgave at undersøge eller opstille sådan en graf, der lige viste, om der var sammenhæng mellem dødelighed og koncentration af det her giftstof tubocurarin i blodet. Det vi gjorde, det var, at vi havde nogle data, som vi kan se heroppe. Dem kodede vi ind i sådan et Excel-ark, hvor vi herover i A-kolonnen har koncentrationen af tubocurarin i milliliter, jeg ved ikke hvad der er i. Og herover der har vi dødeligheden i procent. Det kodede vi så lige ind i sådan to kolonner her, så kopierede vi det, trykkede punktdiagram, og whoopty, så har vi det der. Ja. Og så hvis man kigger lidt på vores navn, så har vi nogle punkter her, der ligger, og så skal vi finde ud af, hvad for en funktion, der passede bedst ind. Og det var jo så en polynomisk tendenslinje. Ja, og det kan vi jo se. Det kiggede vi på de forskellige R-kvadranter, vi havde, og så valgte vi den, der var tættest på 1, da det er den, der så er mest præcis. Så har vi så en funktion heroppe, som vi vil bruge lidt, til at bestemme lethal concentration 50 lige om lidt. Men det er altså derfor, at vi har valgt den her funktion. Take it away, Ja, Karoline. så herinde i Inspire, så har vi jo så brugt vores funktion her, hvor vi har sat brugt solve-funktionen til at finde lethal concentration, og så har vi så sat 50 ind, fordi at det er jo LC50 vi skal finde. Og så har vi så sat vores y-funktion ind her, for at finde vores x. Og det vi så kan se, det er, at vi får to x-værdier, 5.000 og 20.000. Og nu skal vi jo så finde ud af, hvilken en det er, vi skal bruge. Ja, og ud fra de værdier, som ligesom vi har fået oplyst, så havde vi ligesom en x-værdi, som var både over den højeste værdi, vi havde fået oplyst, og så en, som var sådan lige midt imellem. Så vi vælger egentlig selv at sætte fokus på, at det er den på 5.000, som er det mest sandsynlige. Så ved en koncentration på 5.003, tror jeg det var, så vil 50% af forsøgsdyrene dø. Eller de der. Very nice, Jasper. Så det er baby. Hvordan slutter man?